Tommelines magiske jul. Hej alle sammen. Velkommen til 2. december. Vi skal have tændt lyset. Vi skal have trommen frem. Hvordan var det nu, Vilja gjorde? Trommede hun bare på den? Den er helt tom. Prøv lige igen. Den er stadig tom. Hvad nu, hvis jeg siger en trylleramse? Mon så det virker? Tromme, hej med dig. Du er mega sej. For når jeg kigger ned, ser jeg kærlighed. Det virkede. Først er der en stjerne. Se, hvor den glimter. Og det er fordi, at jeg er en stjerne, og du er en stjerne. Ej, hvor er den fin. Og det næste, der er hernede, hvad er det for noget? Kan I se det? Heroppe, der er hovedet. Og nogle gange, så får vi tanker ind i vores hoved. Det får vi faktisk hele tiden. Nogle gange, så får man lidt trælse tanker, og nogle gange, så får man dejlige tanker. Og nogle gange kan man faktisk selv bestemme, hvad for nogle tanker, som man skal have op i sit hoved. Og hvad er der mere nede i? Er det en lille opgave måske? I dag, der handler det om tanker. Og dagens opgave, det er, at I skal tænke og sige højt. Legen hedder Tænk og sig højt. I skal tænke, jeg er sød og kærlig. Jeg er noget ganske særligt. Og så skal I sige det højt i spejlet hver dag. 3 gange. 1, 2, 3 gange. Måske når I har børstet tænder. Fordi når man tænker på nogle gode tanker op i sit hoved, så kommer det hele vejen ned i kroppen. Og så får man det dejligt indeni. I kender det sikkert godt. Nogle gange så har man lidt ikke så rare tanker. Og så nogle gange så går det ligesom ned i kroppen. Og så får man det lidt skidt i kroppen. Nogle gange når man ikke har rare tanker, så får man ondt i maven. Har du nogle gange ondt i maven? Så kunne du jo tænke på, om du har tænkt på noget ikke så rart i dag. Men ved du hvad? Du kan selv bestemme, hvad du skal tænke på. Du kan bare tænke på noget dejligt. Nu skal I bare se her. Må jeg præsentere Tommenisse, Musli og Asli. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Det er mine venner. Og de er rigtig søde. Tommenisse, hvad synes du om dagens opgave, at du skal tænke på, at du er noget særligt? Det synes jeg faktisk er meget rart, fordi at nogle gange, så kommer jeg til at tænke på noget træls, noget rigtig skidt, og så gør det ondt helt dernede i min mave. Og jeg vil meget hellere tænke på noget dejligt, at jeg er noget ganske særligt, fordi så tror jeg får det meget bedre. Det tror jeg faktisk, du har fuldstændig ret i. Ved I hvad? Vi skal sige farvel til børnene derude, og så skal vi se på gensyn i morgen. I morgen er det den 3. december, og jeg glæder mig til at se jer igen. Hej hej. Hej hej. Hej hej, vi ses igen. Hej hej. Den lille bitte stjerne så sig omkring. Den vidste ikke, hvor den skulle gå hen. Den følte sig alene og var lidt trist, og så sig om i mørket, hist og pist. Den lille bitte stjerne forstod ikke spor. Den ville bare så gerne vokse sig stor. Så mærkede den en varme på sin krop, og så at solen den var stået op. Og strålerne fra solen
lyste stjernen op, og stjernen smilte stort og strakte sin krop. Og så sagde den til solen: se hvor smukt jeg stråler ligesom dig. Tak fordi du hjælper lille mig. Den lille bitte stjerne er ikke lille mere. Nej, den er blevet stor og hjælper mange flere. Den lyser hele verden op, når den sidder oppe på træets top. Ja, den lyser hele verden op, når den sidder oppe på træet.